Inden vi lige begynder videoen, så vil jeg bare lige sige undskyld, fordi der var rigtig dårlig lyd i videoen. Men det er simpelthen fordi, at min mikrofon fuckede helt op. Altså på en eller anden måde var den sat på speed, sådan at min stemme lød sådan helt... Jeg ved ikke, hvorfor den gjorde det, men jeg kunne ikke ændre det. Det var pisse træls. Så jeg blev nødt til at bruge lyden fra mit kamera, og da det stod lidt langt væk, så blev det lidt dårlig lyd. Men det vil jeg bare sige undskyld for. Og så vil jeg gerne lige minde om, at jeg har lavet en second channel, hvor jeg blev der gaming. Og egentlig kun gaming, den hedder Trøflen Gaming. Der er link til nede i beskrivelsen. Ellers så kan jeg bare søge på det. Trøflen Gaming. Yes, men der kommer selvfølgelig ikke FIFA på den, fordi det kommer der stadig på den her main kanal. Så yes, det var egentlig alt. Begynd videoen. Hej. Ja. Fed. Hvad så trøfler? I dag er det blevet tid til endnu en Challenge the Trøffel episode 2. De der Hjalmar-effekter der var. Jeg ved ikke om I kan høre det, men min far er ved at støvsuge dernede lige nu, så det kan godt være det larmer lidt. Men i hvert fald så skal vi i gang med nogle challenges. Jeg har alle challengesne her. Så jeg kan egentlig bare begynde med at lave alle de her challenges. Så det er jo pisse fedt. Jamen lad os bare komme i gang med første challenge. Okay, så Joachim skriver, at jeg skal spise rå spaghetti. Så lad os bare komme i gang med det. Jeg har en spaghetti her. Tre stykker her. Det er jo fedt. Så lad os komme i gang med at æde det. Fuck, det er rå. Au. Au. Crunchy. Helvede! Au! Så klarer vi da den challenge. Det var fedt. Der er stadig lidt tilbage. Yes, så er det nede. Okay, så der er en, der skriver her, at jeg skal putte isterninger i mine bukser. Så lad os da komme i gang med det. Okay, vi skal lige have nogle isterninger, fordi de står ikke her, så okay, så er det blevet tid til at tage isterninger i sine bukser, så lad os da komme i gang med det. Vi tager, 3 styks. 3 styks ned i mine bukser. I kan lige se, det er det rigtige. Så der kom de. Fuck, det er koldt! Ah. Ej, nu glæder jeg ned i benet! Fuck! Ah. Fuck! Nu ligger der isterning og smuldrer ud over det hele! Jeg tror det, jeg fik det... Nej, den ligger fandme stadig en her! Der kom det ud! Fuck, hvor ubehageligt! Lad os da bare komme i gang med næste challenge! Der er en skriver her, at jeg skal lægge noget sand på min arm, og derefter så skal jeg putte noget is på! Så det er jo salt and ice challenge. Så jeg har en salt her, det putter vi på. Fuck, det gik galt. Og så lægger vi en isterning på. Vi gør det ikke sådan på den der mega voldsomme måde, der vi gør bare sådan her. Fuck, det sviger. Okay, jeg gør det som en mester. I kan lige se det her. Ja, det ligger lige der. Åh, men. Jeg er sgu da faktisk rimelig god til det her, tror jeg. Jeg tror, jeg har det af nu. Det er jeg fandme god til, det der sgu da. Man kan slet ikke se det. Jeg kan se det en lille smule, men det kan I nok ikke. Jo, nu begynder det at blive rødt. Fuck det. Næste challenge. Der er en, der skriver her, jeg skal lave en armbånding, så lad os komme i gang med det. Godt. En armbånding. Done. Der er en, der skriver her, at jeg skal slikke min albue, men det kan jeg ikke helt finde ud af, så vi gør bare sådan her. Woo! Næste challenge. Det sviger det her nu. Åh, det er blevet rødt. Kan I se det? Prank called Fufu. Men hvem fuck er Fufu? Det kunne du godt lige have skrevet til mig, før du bare skrev prank called Fufu. Hvem er Fufu? Er det julemanden eller sådan noget? Men det kan det jo ikke være, fordi jeg er julemanden. Hehe. Vent, nej, jeg er trøflen. Nå, næste udfordring, fordi den der, der var fandme skrevet. Music challenge. Godt, så klarer vi da den challenge. Fuck, det her bord, det er bare helt ødelagt. Prank called Ole med bolle. Okay. Hvem fanden er Ole med bolle? Sig et rap 10 gange. Det har jeg lige sagt. He. Så er der en, der skriver her, at jeg skal klaske dæk i hovedet. Så lad os da bare komme i gang med det. Åh, det var dejligt, mand. Åh, hvor lækkert. Shit, hvor lækkert. Woo. Fuck, det gjorde ondt. Jeg klaskede det om pisse hårdt ned i hovedet. Hvorfor sluttede jeg ikke af med det her? Det går pisse fedt, det her. Syng, what do you mean? Hvad mener du? Lav noget sjovt. Næst. Prank call Hjalmar. Okay, så er vi klar til at prank call Hjalmar, så... Ja, hej. Han var lidt sur i dag. Ej, nu kommer vi til det aller værste af det hele, synes jeg. Spis et frisk ingefær. Og der var æg på det, og det hele var sandt, og det er bare fucking klamt. Jeg kan lige vise, det er et ingefær. Det er lidt en trøffel, men det er det ikke. Ad!
jeg nogensinde har smagt. Vi bliver nødt til at tage en bid igen. Men det er stærkt. Det her, det er endnu værre end en chili. Nå, lad os da komme i gang med næste. Spis en teske fuld smør. Så lad os komme i gang med det. Ej, det har jeg hørt som er rimelig klamt, så... Og jeg har ikke engang noget at skylle ned med, altså jeg har ikke noget sådan... Ja, jeg har ikke noget til sådan lige friske det op med. Jeg bliver bare nødt til at tage det, og så æde det. Og så, ja, teske fuld smør. Her har vi smøret. Så, ja. Næste udfordring. Sig, hvad klokken er. Det der, det magter jeg ikke engang at svare på. Det er simpelthen en så dum udfordring. Jeg tror, vi runder af nu. Nu runder vi sgu af. Nu gider vi ikke mere. Det var simpelthen alt for den her challenge og trøffel episode 2. Så hvis I kunne lide den, så må I meget gerne smide den like. Kommenter og abonner på kanalen, fordi så bliver jeg glad. Og så bare trøffel. Hvor er det ulækkert, det her, mand.